Og der er nogen, der kommer lige til venstre for os, tror jeg. Han er ved. Nice, he dead. Jeg kan finde proximity. Nå, fuck. Nå, den havde jeg selvfølgelig ikke set. Nå, der er ikke. Ej, det er jo dumt. Ja, og rotte. Prøv at se, hvor mok mit dogtag det bare går. Det er simpelthen interessant at kigge på. Jeg gider ikke så stille. Det flyver bare. Ja, for helvede da. Nej, nu er vi enige om, det er nogle magnetiske felter i jorden, der simpelthen lige har ved. Men har du alinoerne så nu? Ja. Og glideren op, ikke? Jeg har ikke taget glideren på for helvede. Lille samler. Ja, jeg går lige. Hvor mange dinoer er der? 3. Der er den grønne, ikke? Jo, den rød, og så er den her. Åh, okay, rød. Gucci. Ja, vi har helt sørget. Ej, jeg har ikke været skudt til! Der er en trap op os! Det er selvfølgelig uheldigt. Jeg kommer. Hej! Hvorfor er der så mange her? Der er en mere. Oh shit, han er der! Kønnet mig i vejen! Og det er ham, der var kanten, Nufi. Okay. Men ja, ja, det var det, fordi han havde, jeg havde et stort shield og en burst SMG, så ja. Okay. B. Hej, jeg skulle lige vente til at få en. Fight up the boat. Alright. Jeg er med. Jeg lige kommet med min grå pistol, og jeg skatter mange på pistolet. Oh shit. Der er flere mennesker. Oh, der er en der. Hej. Løber to ind. Oh shit. Prøv at dølle mig, man. Han er skjold. Han er død. Ui, du har talt på det der. Han har gulv på pølsen. Oh shit! Han er været nok, han der. Gulv! Prøv lige skub. Åh, oh, nice. Og kunne du høre med en glider? Ja. Held på mit høje øre, kunne du høre. Bro, aimfight. Det er lige mig. Det er så isko. Men mit aim er sgu ikke, som det var i min... min glorious sovsdag. Det var også nemt, når man kunne pre-aim igennem væggene, jo. Sådan en valghacker. Hey, har du brugt valghack i CS? Ja, i sovs. Ja, yeah, alright. Yeah. Okay, de turde bare ikke. Så kom der sådan en mania i hovedet på dem, tænkte de. Det skal de ikke have noget af. Okay. Hallo? Boy. Ja, to mand her. Og der er to mand i begge løb. To, ej, kom ikke. Oh my god, så er der to derinde. Jeg har sgu lidt problemer her, boys. Jeg kunne ikke lige finde dit... Shit, han har givet meget. Han der kan, plejer at kalde super low i businessen. Oh shit, hvordan døde han? Det er en i stormen. Åh, oh, oh, I'm gone! Han tilbage der her. Der kan komme en robot mod nordøst. Ja, det var enormt heroppe. Ej, jeg elsker robotter i deres spil. Oh, det er. Ja, det er faktisk noget af det bedste. Ja, og især der imod den. Han er ikke mere skjold. Han er nok. Der er skyld robotten der. Robotten er død. Vi kan afsætte. Øj! En crack for skjold! Han er stadig færdig. Næste skud. Ja, jeg tror da, han er krakket. Okay. Han er nok. Skade 5! Oh. Not again. Han sidder fast i den. Han er vidt om det. Han er død. Hvordan fik jeg ikke nogen af dem? Men jeg du gjorde det godt, Nufi. Bare roligt. Sådan. Jeg prøver at skyde ned, men der er bare no way. Der kommer der. Fuck! Super. Der står jeg. Der er to. Jeg har ikke nogen trap. Her. Han one-shotter mig. Nej, han vidste, jeg var her. Kom, robot også. Super. Jamen, det er jo en sjov game mode, det her. Noget med. Ah, det er hammer, hammer fedt det her. Det... Ja, men det er griner at spille Fortnite. Det er det altså. I har det fedt. Var det to hold, der sad i to robotter? Ja. Det var det samme hold, der sad i to. Åh, det er altså... Åh, oh, ej, hvor er det nogle gamers, mand. Det er lige til World Cup med dem. Oh my god. Nå, skal vi så ikke prøve at lade være med at spille det game mode her og bare spille det normalt? Jo, det kunne faktisk være meget sjovt. Hvordan ender man det? Oh no, don't dead. Åh, oh, fuck, okay, man shotgun. You try to not dead. Ja, der kan man jo så ikke. Han har 1 HP ham over mig. Han har... Der er ikke 1 HP. Men der er 2. Du har ham 1 HP.
Og jeg bliver snipet i ryggen, jeg sidder ind på bakken derovre. Oh my god. Der er en lige med mig også. Jeg er selvfølgelig ikke rigtig shotgunskud, det er jeg lige tænkt over. Ingen, så er Mr. Build Battle, jo. Jeg er ikke Mr. Build Battle. En her, der er skaldet. Han har 1 HP med. Oh my god. Nogen vil jo mene, det her var et monster. Nej! Jeg lever. Nej. Nej. Sorry. Åh. Vent lige, nu vil vi rotte hele crewet her så. Ja, det bliver et hurtigt lige herfra. Nej, Nufi. Nej. Fordi jeg ville prøve at være et monster, ligesom Nufi. Jeg tager det bare lige på, og så tager det Nufi. Af. Hvis du, hvis vi vinder det her game, ja, så er det på grund af Zoe, og så beholder du det på resten af dagen. Jeg skal aldrig nogensinde have det til mere. Nufi, hvis vi vinder, så beholder du det på. Okay, hvis vi hopper ud af battlebussen, så betyder det, at det er et dårligt skin. Og jeg aldrig skal have det på mere. Nej, det sådan fungerer det ikke. Hvis vi vinder det her game, Nufi. Jamen, så frover jeg med vilje. Du kunne vel aldrig være en af dem, der skulle gøre skade på strukturer, vel? Det er lige præcis det, vi er ude i. Jeg løber ned bag. Det er vi snakker bare om en del. Hvad er der ikke han har med heavy. Tror, der er så lang tid med ham botten. Jeg ved det ikke. Der er et par stykker her endnu, tror jeg. Ja. Der er en mere nok. Der er en mere. Ja, nej, det er jo ved ham, der. Det er ham, der vil snakke. Nogen, der har snipperskud. Ja! Thank you. Nogen, der kan sætte den der mini, som jeg har markeret. Jeg kunne godt tænke mig, for det lige så entusiastisk jeg er, som jeg gav. Ja! Yes, me! Jeg sagde lige så. Ikke overgå det. Nå, undskyld. Hvorfor skal det altid handle om dig, Saki? Hallo? Jeg har fået 3 herinde. Jeg tager lige dit kort nu. Bare rolle. Shit, der var en mur. Så, nej, det kan være, jeg lige skulle over det her. Jeg når ikke over. Fuck! Jeg havde godt set den komme, to be honest. der løber en op vest. Jeg tog mit kæld! Det var mit kæld. Der er det lige, jeg kigger ud til igen. Det er mit kæld. Hvem vil styre? Gør det lige. Bordum. Lad være med at bruge den der. Vi skal have det bandet. Ja, vi henter den. Ja, godt. Hvad er den? Så har vi 2 nu, så må vi godt. Ja, men det er 51 ud. Nej. Det kom til at gå ondt, det der mate måske. Det kan godt ske. Ja. Lav med 50 HP noget ud nord. Ja, men du er nok der. Der er også nogen over øst. Hvem er det, der prøver at blokke? Fordum. Det kommer til at gøre ondt med. Han er nok et hoved. Wow. Ohohoj! Der skød en rundt i bordet. Jeg første lige de 2 der. Han er low ham her. Han er nok ham her. We are getting in. I er nok. Det er for jeg ikke godt at spille med Zoe i resten af aften. Nej! Okay, jeg har et bedt kæld, men jeg bruger det ikke. Nej, Nufi, hop. Herinde. El Centro, stille os Mio! Farvel, Norsen! I can show you the world. Du rødder dig selv med den der. Ja, det gjorde jeg ikke. Jeg troede, den ville blive på Rocket Draft. Vent, måske hvis jeg kan komme helt vejen over til... Jeg prøver at se, om jeg kan komme over til zipline! No! Hvorfor fik jeg killet? Wow, kønne din lille creeper. Hvordan fanden fik jeg killet? Nu er det dig, jeg sendte ham afsted. Jeg er en lille creeper. What the heck? Ja, jeg ville også have skubbet dig ud over. Men jeg kan godt mærke det. Rigtig tid.
Jeg kunne nåede sekunder på mit kortbøj ud efter det. Ja. Ej, det jeg skød i samme øjeblik, da du sagde det. Wow. Men det gode nyheder det er nu, for han skal have Zoe-skinnet på resten af dagen. Jubi! Det blev mit sidste spilbøj. Der skal bare okay, hvis du joiner mig, så laver vi en ny regel. Så skal det bare være én Zoe på holdet. Nej, så gider ikke. Så er det jo sjovt. Er der et andet skin med rottehaler? Du må lige joiner, skønne. Rottehaler, rotte. Ja, der er 1000 skin. Der er en i shoppen. Den har sådan kinda rottehaler. Nu er min søde dinosaur. Der er to i shoppen med rottehaler. Jeg kigger lige. Jeg har hende her. Hvor er hun henne? Hvor er hun? Bumblebumper. Eller den kvindelige wrestler, hun er også. Hende har jeg også. Hun er sådan nogle små nogle. Rotte... Okay, så vil jeg lave navnet til det hold. Er du klar? Ja. Kom over til mig. Vi skal stå og hoppe på den. Rottehaleholdet. Nej, hvad hedder det? Rottehaleholdet. Hold da kæft det. Wow! Det er kreativt navn. Hvilket navn er fyr af nu? Ja, det er lige en. Der mangler jeg bare en. Kræft ind, man bliver ved med at tage. Det gør jeg da også. Bliver ved med at lande her. Jeg skal nok blive ved. Okay. Nu. Nu fik. Kørt. Jeg tror han måske har kørt over sin netledning. No. Eller kørt over sin rottehaler. Who knows. Jeg kan ikke finde flere armor crates. Nå, nice. Jeg mangler det en sted. Alright. Man ikke der en eller andet sted. Jeg har zonen den her gang, så vi kan godt gå og kigge. Yes. Vi eneste lige hvorfor, hvis han kommer tilbage. Har man en gamer der? Yes. Han har røget Discord. Nej, han kommer der endnu. Hej! Hej, Drats. Kørte du over letledningen eller rottehalerne? Sorry, my computer fucking crashed, mate. Åh, alright. Oh, shit. Jeg tror, det var fordi, den ikke klarer to gange på Zoe. Men jeg er ikke sikker. Det må være det. Han lader videre på Zipline. Han er 1 HP. Han er nok. Det er fandme. Han er dobbelt. Han er ikke med at skjolde ham der. Han er HSF 80. Han er nok ham her. Han er one-shot mig. Dang it. Han har en pump eller derfor. Oh, der er en, der bygger op her. Sidder ovenpå. Ja. En nok. Jeg er ikke ved at bygge med. Fuck. Jeg er på ved at bygge livet. Dang it. Ej, jeg havde ingenting at bygge med. You got to cunt it up. Don't you know cunt it up? Men hvor de er en match det. Eat it. Shit, det er nogle runer i det. Der er en fisk, der lå. Hvis det er gode nades, er de så... Han har ikke en combat. Han har ikke en combat. En gunshuggeren. Nice. Den gjorde ondt. Jeg kommer nu, boys. Hvor lader nu, Fie? Bare rolig. Jeg har jer. Hvor? I got shooters, rest in camo. What? Jeg har fået dobbeltdinget over fra mormor. Det er faktisk nok det, jeg er bedst til i spillet, det er også. Jeg blev one-pumpet. Så det er faktisk der, du er bedst nu, fint, ikke? Altså, jeg har fløjet godt. Det var hende der, El Cow Gullers, der stoppede mig. Nej, tak. Der er en kompet. Det var heldig, jeg ikke rammer. Men til gengæld, så taber du. I'm killing. 7, 6. En lille nap. Oh shit! Han har braget ham der. Nice. Uish. Skal vi puste dem? Ja, yeah, jeg har ikke noget men det kan vi gøre. Oh shit, jeg blev snipt. Eller hvad? Nu fedt ud, der er noget ved for mig. Vi kan tage en skort nu. Ja, yeah, true. Ja, tak. Jeg gør det faktisk lige en tjeneste. Vi skal til banen til den, tror jeg. Så ordet er vigtigt. Yes. Yes. Det der med ikke over det ikke. Kæmpe balance game det her, det er super duper. De står bowler af deres robot, det er nok det klammeste der måske lige vil det der. For den lever det. Ej hvor kan de godt lære det. Er det sjovt bare, er det fedt.
Ej, jeg kvælder det der. Vil du da spille robot? Ja, og han snakkede. Snakkede tre af dem. Nej, de kræfter, når du tager en fucking hell, ham hernede, han er seriøst bare... Det er så, det kan nogensinde. Giv robotterne en chance, inden vi vurderede dem. Jeg har givet dem en chance. Men jeg synes, det gik også, at man skulle give dem en chance. Men det er nu blevet gjort. Ja, det er rigtigt. Og det skulle man jo ikke. Det viser bare at være... Det viser bare at være dumt. Jeg har ikke robotter til at takke dig robotter. Jeg tror, du tog dig. Oh my god. Jamen alle har robotter, for der er to her, der er en der, der er en nede loot. Det er sådan en, det er sådan en udgave. Det er set. Det er at sige, du slet ikke overlever. Det er jo rottehal, ikke? Ej, okay. Og så sender han en raket afsted, bare lige for at være sød med. Der er der tre på det hånd der? Der er tre robotter, ja. Det er jo sikkert, at man sidder i... Nej, det ved ikke, om det var. Kraft som dårligt, det der sang. Ja, 58 liv, altså fuck mig hårdt. Set dig uden bødepilse. Jeg har set, det sker alt for mange gange før. Jeg har set på det alt for længe. Jeg har hørt dig sige jord så ofte før. Jeg har hørt dig sige dem alt for mange gange. Du har holdt dine knæb, og du har taget på mig. Taget på mig. Jeg har prøvet på at glemme. Jeg er din, og det vil jeg nok altid være. Okay. Kan vi stoppe med mit ene tag? Jeg sidder lidt fra vandet. Wow. Der er en robot herinde! Den er nu, der lander på, og så bliver det lort. Det er sådan, inden folk har fået skjold, men efter det... Nå, lige på kanten. Åh, mand. Kan de bare lande over det hele? Altså sådan... Ja. Og selvom at normalt vil ting ryge ned derfra, så står den bare sådan bare lige på fødderne. Mhm. Okay. Det var godt at vide, kan man sige. Ja, ja. Okay. Der er fordi lander i træer og alt muligt. Okay. Ja, no. Nej, fordi træer det er fair nok. Det kan du også godt sidde i. Ej, er tit på sådan nogle... Eller ikke tit, men den ender nogle gange på de der meget stejle bakker der. Så. Ja, men træer er jo fair nok, ikke? Det er jo fair nok. Det er det. Det er bare en verdensklasse diskussion, jeg har gang i lige nu. Det er faktisk den bedste diskussion. Det er fair nok. Skifter vi den? Ja, skal lige se, hvad... Og det her skal rotte ud af... Fuck. Det er dødt. Jeg er hende her. Nej, du er okay. Du skal have rottehaler. Hun har rottehaler. Ja, nej. Nej. Jeg henter vand. Oh, jamen så... Når jeg kommer tilbage, så har hun rottehaler. Hun har ikke været til klipning. Sæt mærkeligt. Jeg skal nok lige finde en anden skin imens. Vi er lige ready op her. Ja, det er simpelthen blevet en nøtte. Now you are such a little cunt. Ah, nej, jeg skal nok finde en anden. Det siger du. Hun er... Hende har rottehaler. Nej, det har hun ikke. Hun har rottehaler. Hun har en hestehale. Det skal jeg nok selv bestemme, hvad det er. Det er 2019, det her. Det er en rotte hale. Så det er, de kommer med ind og lige får lidt match også. Det er moving like a Robocop. Okay. Og I skal ikke dræbe nogen af dem der. Jeg vil ikke, vi sårer dem bare lidt. Vi sørger bare lige for, at vi kan se, hvad vi laver. Ja. Måske, der ligger en nok der. Ja, lige for frem. Hvordan kan det være lige nu? Han er ramt for lidt skjold, ham der. Hvor fanden er vi? Hvor er han henne? Der var en brute elimination der. Jeg tager det slag af den. Kønne, du har stadig fået en... Wait, what? Han er død. Nå, for fan. Jeg er på f***ing en boogieball mere. Har du sådan nogle shotgun-skud? Ja, du er på tre. Jeg har ikke så mange. Sådan er det, for vi har smadret den nu. Ja.
For mit hold! En nok derovre på mormor. Der er en, der står i midten sådan her omkring. Og lige præcis 100 meter, kynde. Åh, han har også sniper. Ej, den går stadig rundt. Sølle forsøg på en sniper, altså han har ikke noget skørt. Ej, den er god. Ej, det er den ikke. Elsker. Det er den ikke. Shit, der er mange stonks. Ragnarok, han har ikke noget ben. Nokker to ham. Vent, det skal fanden! Hvor fanden er han? Han nokker to. Der er en. Lad mig lige have på et tøt der. Der er også en, der sniper noget perfekt. Okay. Alright. Lige der, drenge. Jeg gør det. Sådan der. Kommer ned. Nej, han er død! For helvede! For helvede! Han lukker. Jamen, vi kan heller ikke gå og regne med nu, fordi det er for kendt, jo. Nej, det er sgu ikke lige, hvad der sker. Men vi har klart, at der er noget eget hånd, men vi har forladt os. Klart, at jeg spiller alene, jo. Kæft, du kortede meget ud af den sætning. Hvad sagde du? Ja, det var jo det, vi ikke kunne høre, det var. Ja, jeg ragede slet ikke på holdet der. Okay. Dræbt af sit eget hold. Hvad sagde jeg nu, Fie? Efterladt af sit eget hold. Og du har fuld. Tak, der er et bål her. Helvede, kønne gode, da. Nej, der er faktisk en anden robot nede vest, så det går ikke til roboten. Altså, må du tabe. Er du ved robofight? Du. Jeg tænker, du skal bare gå mod 20. Så går jeg... Vi havde ikke en robot. Det var måske ikke helt færre, så. Fucking hell! Se, der er en, der står kyder på os nu, vi han. Yes. Han er i tjerne. Han ligner lidt en robot. Jeg fik ham... Okay, super. Robot. Nej, jeg har stadig en robot, men den har 6 HP. Alright, jeg nokkede en. Kan du komme ud af den robot? Oh, den har 6 HP, så det er jo fordi... Det er ikke fordi, den bare lige har fået den rigtige. Ah, nej. Han skal komme ind, når vi... Nej, så du nær kældet, når I går der og laver det. Han placerer en trap. Robotten er derude. Ja, vi har slået den. Hallo! Der var en, der tog ud af dem. Nu er vi blevet deaglet. Vi står bare vinket til den, man. Der må leve. Fuck, de skal kæmpe mod os. Vi skal... Oh my. Nu er jeg lov. Hvad er folk, den der? Det er nok. Der er en oppe. Mærke det. Okay, her. Det kan vi gøre, det er det. Det er nok. So many people. Ja. Har du lov til? Ja. Oh my god. Ja, men jeg var lige en fight der dengang. No. Det kan jeg ikke nå. Fuck! Boba Yukene! Ja, det er selvfølgelig uheldigt. Har du spillet Harbo? Fuck dig. Nå, jamen Boba, det er jo for Harbo. Hehehe. Fuck. Ja, hvordan går det? Ah! Nå. Og de var alt... Okay, what? Jeg er kommet til at trykke delete, men det er jo ikke sådan, at jeg kommer ud af den. Det er en anden knap. Ej, chillax moment. Så søger jeg ned i det røde. Jeg kan lukke ind i min nade. Ja, der er nogle stykker højere mig. Fuck. En ind i huset. Han har ikke meget liv. En mere nok. Eat it! Du er lidt snart, mate. Granater. Uha. Kønne! Nu! Dem spottede jeg simpelthen også lige. Men du sagde ikke det. Nej. Men det var hvis da dem. Hvis er det så, Saki? Det var da dem, jeg var på vej over efter os. Hvis vi begge to spotter dem, og så er jeg og siger jøj. Den er... Husk på, hvad Kønne gjorde sidste game. Den tror jeg ikke engang, jeg gider at blande mig i den der. Men nej, det er nu vis. Og vi ved alle sammen... Der kommer du med en solid pointe. Wow. Jeg kunne bare fornemme, at du var på kant, så jeg tænkte, der må jeg jo lige smide et kort. Så er det et trumfkort. Det er det. Ikke nødvendigvis en håndmænd. Der er nogen over ved målet. Nogen lige har rebootet også, tror jeg.
Der er nok... nok et træ. Han lover ham stil. Hælder lige... Mæg. Du kant. Kraldet med kraft. Jeg har bare lige drejet det greb, min granat. Hvad er det her? To ministerer her. Det var faktisk ikke det, jeg mente at sige, men så kan man jo sige, at jeg... Du har det 25 år, ikke? Hvor er mine heatgranater? Hvor fanden var du hen? Nå, der! Oh, jeg skød en grill. Fuck. Ja, det er selvfølgelig ikke. Det er bedst at skyde hele vejen. Det er det, jeg plejer at lægge optimalt. Okay. Ja, okay, jeg var grundet. Yes. Det lyder seriøst, som om han måler sig. Ja, det har været... Skarn, hvis man ikke lige har en tomme. Nej! Jeg tænkte, ja, det kunne godt være, du tænkte, at det var, eller det var penisen, jeg tænkte på. Så var du lige i gang med at finde mikroskopet. Got him! Hun over mig, tror jeg. Men så igen, lyde. Ja. Fuck, der er en livsnemmer. Det er der også. Oh shit! Okay, det var dig nu. Hallo. Okay. Det er mig, du skyder for. Der er en mere. Der er en klar. Han er inde på. Han er ramt. Nice. Han er nok. Nej, ja. Okay, John. Det er nok også klar til bare rust ned i det blå, og jeg har ikke noget skab. Okay. Kom over sin unufi. Jamen, vi må rumme mod Saki. Ja, lad ham på. Det, Saki, han, det var ikke dig, det. Han havde samme skin på som dig. Det er klart uden også. Jeg tror, jeg rammer det der ikke. Og det gør jeg. Jeg rimelig meget hjerte der. Åh, oh, hvem tager mit kill deroppe fra? Der var en fra et andet hold, der tog mit kill. Shit. Giv mig din mat. Yeet med dig. Yeet med dig. Er det 3 tilbage, eller hvad? Nå, okay, super. The rules, Kobe. No problems. Fest. Win. Ja, dem fik jeg ikke brugt alle sammen af, fordi den der mech, den gik i stykker. Ikke til. Win. Hey.